بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيستنس دورو بي امي الدليل التوكل. سو إذا استعرب إن شاء الله فا الدليل الإنابة ببيس الفور الأنقى. قال مصنف الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله قال والدليل الإنابة قوله تعالى وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. ودليل الاستعانة قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث وإذا استعنت فاستعن بالله. ودليل الاستعانة قوله تعالى قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. ودليل الاستغاثة قوله تعالى إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. ودليل الذبح قوله تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ومن السنة لعن الله من ذبح لغير الله. ودليل النذر قوله تعالى يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. بارك الله فيك. شكرا. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسباء الله سبحانه وتعالى حنسكي أس علم تكاون أس إتنها دنيا أو فإنك لما أنت جنة فأس ألسان أو ما الله سبحانه وتعالى كي أستوفيت تبقى كتسيا بدن علم som vi søger. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os belønning for at sidde her og tilbede Allah subhanahu wa ta'ala med en af de bedste former for tilbedelse. Sidste gang, der begyndte vi på en punkt omkring ibadah, omkring tilbedelse. De forskellige former for tilbedelse og deres beviser, at hvorfor de er tilbedelser. Og Sheikh Al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, han har skrevet i bogen, at der er forskellige slags tilbedelser, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret os. Blandt andet nævnte vi omkring al-khawf, frygt. Vi nævnte om ar-raja, som er håb. Vi nævnte tawakkul, at sætte led til Allah. Og vi nåede til al-inaba. Al-inaba, det er en tilbedelse. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُونَ. At vende tilbage til Allah. Vende tilbage til jeres Rab, jeres Herre, og underkaste jer ham. Al-inaba, det betyder at vende tilbage, vende om. Lav uvending, en drejning. At hvis hjertet er kommet til at have respekt eller lignende for nogle andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, og man er i gang med at vende til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, så er det Allah subhanahu wa ta'ala han siger at lave en uvending, drej om, vend om, og til hvem? Til jeres Rab, til jeres Herre. Så al-inaba, hvis hjertet er linket til anbiya, awliya, jinn, andre ting,
Nogens hjerter er linket til køer, andres mus, nogens statuer. Nogens hjerter er linket til nogle andre ting. Men hvis hjertet bliver tom for alle de her ting, og bliver fri for alle de her ting, og bliver linket kun til Allah Jalla Jalalu, Rabb, som er skaberen, det er det, som vi kalder for Al-Inaba. At man er vendet fra alt andet ud over Allah til sin skaber, til sin herre, og man er kun linket fast til Allah subhanahu wa ta'ala. Og en ting, som også er, at den her tilbedelse af Inaba, at vende tilbage, den er ikke en tilbedelse, som man tilbeder alene Allah subhanahu wa ta'ala. Det er ikke kun én tilbedelse. Men den her ibadah og tilbedelse, den har flere tilbedelser ind under sig. Fordi lige så snart man vender til en ting, til en, så er der, hvorfor har man vendt tilbage til Allah? Det er fordi man har håb i Allah. Man har frygt af Allah, og man har kærlighed til Allah. Det samme, hvis der er nogen, der har frygt, kærlighed og håb i andre, så har de deres inaba, deres tilbagevendelse til dem. Men lige så snart man tilbagevender til Allah, så er det, at man tilbagevender til Allah, til sin skaber. At man laver en vending til Allah Jalla Jalalu. Men med kærlighed, med frygt og med håb. Så de her tre tilbedelser, det indbærer den her fjerde tilbedelse, som vi nævner i dag, at inaba er vendt tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Så en af de ting, som vi også kan mærke med det her, at når man vender tilbage til Allah med sit hjerte, med håb, med kærlighed, så er det ikke en handling, som man kan se, vel? Det er en handling, som er fra hjertet. Ligeledes al-inaba, det er også en handling, som er fra hjertet. Bevis for, at inaba, at vende tilbage til Allah, det er en tilbedelse, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i al-Quran al-Karim, وَأَنِيبُ إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ. At vende tilbage til Allah og underkaste ham. Vende tilbage til Allah og underkaste ham. Og أَنِيبُ إِلَىٰ رَبِّكُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala giver os ordre. Allah subhanahu wa ta'ala, han giver os ordre til at vende tilbage til hvem? Til jeres Rabb, til jeres herre, til Allah subhanahu wa ta'ala. Og jeg har sagt til jer før også, at når Allah subhanahu wa ta'ala, han beordrer noget, så betyder det, at Allah subhanahu wa ta'ala kan lide det. Allah subhanahu wa ta'ala elsker det. Allah er tilfreds med det. Det er derfor, Allah beordrer os til at vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Så når Allah subhanahu wa ta'ala kan lide noget, han er tilfreds med noget, så er det hvad? Så er det en ibadah. Så er det en tilbedelse. Som vi sagde, de forskellige definitioner for tilbedelse, og Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, som han har nævnt, at tilbedelse og ibadah, det er hvad? Ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Det som Allah subhanahu wa ta'ala elsker, han er tilfreds med. Det er hvad? Det kalder vi for ibadah. Når Allah er tilfreds med noget, så kalder vi det for ibadah. Og når Allah subhanahu wa ta'ala han beordrer noget, så betyder det, at Allah subhanahu wa ta'ala han er tilfreds med det. Og Allah elsker det. At vi gør det. Så derfor, så er det en form for ibadah. Og der er også andre, hvad hedder det, andre generelle beviser på, at hver eneste ibadah, det er vigtigt, at man kun tildeler den til Allah Jalla Jalala. At man tildeler ibadah kun til Allah. Derfor, der er rigtig mange beviser, som vi har nævnt også tidligere, hvor anna al-masajid alillah, for la tad'u ma'a Allah ahada. Al-masajid, det tilhører Allah. Lad være med at tilkalde andre, hvis den er Allah. Yani tilbed Allah alene. Lad være med at tilbede andre end Allah. Og så nævnte vi også nogle andre beviser. Og man yad'u ma'a Allah ilahan akhar, la burhana lahu bihi, fa innama hisabuhu inda rabbi, innahu la yuflihu al-kafirun. Ham som tilkalder andre ud over Allah, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt, at de er fornægter, og de vil aldrig få succes. Og du'a hu al-ibada, du'a det er ibada. Og alt de her beviser, det beviser, at tilbedelse tilhører kun hvem? Allah. Man må ikke tilbede andre ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Heller ikke tage mellemled til at tilbede andre ud over Allah jalla jalala. Men der er også en specifik
bevis på, at Inaba er vendt tilbage til Allah. Det er en, tilbedelse. Og hvad er det? Allah subhanahu wa ta'ala, han har fortalt os i Quran al-Karim, i surah Shura, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Det er noget, som Shu'aib alayhi salam, han sagde, at det er på Allah, jeg sætter, det til Allah, jeg sætter min lid, og det er ham, jeg vender tilbage til. Det er ham, jeg vender tilbage til. Så Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt, at Shu'aib alayhi salam, han, det var en god handling, han har gjort. Allah har prist Shu'aib alayhi salam i den her sura, i den her ayah, til at han gjorde hvad? Han vendte tilbage til Allah. Han lavede inaba til Allah. Han lavede tawakkul på Allah. Og en ting, som jeg også havde fortalt jer tidligere, det er, at når man laver om på ordstilling på arabisk, så har det en betydning. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. I virkeligheden, hvis man skulle tale lige ud på arabisk, så hedder det tawakkaltu alayhi eller anabtu ilayhi. Men Allah subhanahu wa ta'ala har lavet om på ordstilling. Alayhi tawakkaltu. Det har en betydning. Det betydning er, at man sætter lid kun og kun til Allah. Det er det, der er betydning, når man laver om på ordstilling. At man udelukker alt andre ud over den, som man nævner. Så man udelukker alt andre ud over Allah. Man kan kun lave tawakkul, og man kan kun sætte sin lid til hvem? Til Allah. Det er det, Shu'aib alayhi salam, han sagde, alayhi tawakkaltu. Det er kun alene Allah, jeg har sat min lid til, wa ilayhi unib, og det er kun ham, jeg vender tilbage til. Og når man vender tilbage til Allah, yani Shu'aib alayhi salam, han prøver på at sige, at jeg vender tilbage til Allah med håb og med kærlighed til Allah og med frygt fra Allah. Kærlighed til Allah, fordi han er skaber, og håb fra Allah fra hans belønning, og frygt for Allah fra hans straf. Og der er også generelle beviser omkring det her, som er nævnt i Al-Quran al-Karim. Så Sheikh rahimahullah, han har nævnt både generelle beviser i forhold til det her, og specifikke beviser, som tyder på, at inaba, det er en tilbedelse, som kun tilhører Allah subhanahu wa ta'ala alene. Så nogle gange er der en generelt bevis, nogle gange er der en specifik bevis, og nogle gange er der en bevis, som er 100% til det emne, som er nævnt. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at anibu ila rabbikum, at vende tilbage til jeres herre, og aslimula, og underkaste jer til ham. Det er derfor, man kalder en muslim for muslim, fordi han underkaster Allah subhanahu wa ta'ala i alle tilfælde. Han underkaster ingen andre, udover hvem han skaber, som er Allah jalla jalala. Hvad angår det næste ibadah, det er al-isti'ana. Hvad betyder al-isti'ana? Isti'ana betyder at spørge om hjælp. Isti'ana betyder hvad? Spørge om hjælp. Allah subhanahu wa ta'ala nævner al-isti'ana, det er tilbedelse. Det er en ibadah. Hvor, hvad er bevis? Dalilu isti'ana, qawluhu ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dig alene tilbeder jeg, og dig alene spørger jeg om hjælp. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt, iyyaka na'budu. Igen her, har Allah subhanahu wa ta'ala byttet om på ordstillingen. I virkeligheden på arabisk siger man na'budu iyyak. Yani hvis man skulle tale normal arabisk, så skulle man sige na'budu iyyak. At jeg tilbeder dig. Men iyyaka na'budu, Allah subhanahu wa ta'ala har byttet på ordstilling, det betyder dig alene tilbeder jeg. Jeg tilbeder ingen andre ud over dig, min skaber og min herre. Wa iyyaka nasta'in, og dig alene spørger jeg om hjælp. I den her sura, surat al-Fatiha, Sheikh rahimahullah, han har nævnt bevis fra den her sura, som er surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha, som også bliver kaldt for Sab'ul Muthani,
syv ayah, som bliver gentagne gange reciteret, og Ummul Quran er kernen og moder for Quran al-Karim, som muslimerne de gentagne gange reciterer i deres salat flere gange. Og her i den her hjertet af surah Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt den her ayah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dig alene tilbeder jeg, og dig alene spørger jeg om hjælp. Så bevis for, at det her det er, tilbedelse, det er fordi, at den her hasr, den her at udelukke andre for tilbedelse end Allah, det betyder, at den handling, som bliver udført udelukkende for Allahs skyld, det er hvad? Ibadah, det er også til en tilbedelse. Og når vi siger, at det her er til tilbedelse, så har ulama lavet en forskel på de to, den her ayah, at Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i Quran al-Karim, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dig alene søger jeg om hjælp, og dig alene tilbeder jeg. Og undskyld, omvendt, dig alene tilbeder jeg, og dig alene søger jeg om hvad? Hjælp. I den her surah, når Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt det i den her rækkefølge, så Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, han nævner, at tilbedelse af andre ud over Allah, det er en større og en værre synd, end at spørge om hjælp fra andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Tilbedelse af andre ud over Allah er en værre og større synd, end at spørge andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi når man ser på den her ayah, så Allah subhanahu wa ta'ala har allerførst nævnt hvad? Iyyaka na'budu. Dig alene tilbeder vi. Udelukkende begge ting tilhører kun Allah, men den ene er værre end den anden. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt først tilbedelse, at man tilbeder alene Allah subhanahu wa ta'ala. Og man søger alene hjælp fra hvem? Allah subhanahu wa ta'ala. Og uden tvivl, at tilbede andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, det er hvad? Det er kufr. Det er shirk. Men hvad angår at søge om hjælp fra andre end Allah subhanahu wa ta'ala, det kan være forskelligt. Det kan være shirk. Det kan være, at det er ikke tilladt. Det kan være, det er haram. Det kan være nogle andre forhold. Men det, som der er i vores forhold her, som vi gerne vil understrege, som Sheikh rahimahullah har nævnt, at tilbedelse alene tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Tilbedelse, den allerførste ting, det er fra hjertet. Og hvis den her er rettet og sund, så er resten af handlinger, som bliver udført, de bliver også sunde. Men hvis den her er syg, så resten af handlinger, de kommer også til at være syg. Så hjertet er kernepunkten, er kernen til alt. Hvis din hjerte er linket til Allah, og du tilbeder kun alene Allah, det betyder, at din hjerte er ren. Men hvis du tilbeder andre ud over Allah, så er der problem her. Så derfor Rasul sallallahu alaihi wa sallam har sagt, at sandelig et hvert menneske har et hjerte, et klump kød. Hvis den klump kød, yani hjertet, den bliver rettet, og der bliver rettet op på den, kommer alle handlinger ud fra den og på den rette og lige vej. Men hvis den her bliver ødelagt, alle andre handlinger bliver også ødelagt. Og der er også forskel, som jeg sagde, at den ene tilbedelse, som Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt i den her ayah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah, det er tawhid. Tawhid al-uluhiyya. Og spørg om hjælp, det er tawhid rububiyya. Ikke også? Så det er forskel på de to. Så tawhid al-uluhiyya, hvis man tildeler til andre, det er værre, end at man tildeler tawhid al-rububiyya til andre. Begge to er forkert. Begge to er synd, hvis man tildeler det til andre. Men den ene er værre den anden. Så tawhid al-uluhiyya, hvis man tildeler den til andre, så er der ingen håb. Men hvis tawhid al-rububiyya, hvis man tildeler til andre, så er der stadig håb. Det
Det er bevis for det, en band fra Bani Israel. Han havde givet wasiyah til dem, som var efter ham, at når jeg dør, så enten, så hvad skal I gøre? I skal brænde mig, og min aske skal I smide ud i havet. Hvorfor? Fordi han sagde, fordi hvis Allah subhanahu wa ta'ala, han vil få fat i mig, så vil han give mig virkelig stor straf, at der er ingen, der har fået den her straf. Han havde tvivl på en ting fra rububiyya. Tawhid rububiyya. Yani han havde tvivl på, at Allah subhanahu wa ta'ala magter at samle ham igen, selvom han er blevet til aske. Men alligevel Allah subhanahu wa ta'ala, han tilgav ham på grund af den frygt, som han havde for Allah. Og ligeledes Isa alayhi salams hawariyin. Isa alayhi salams hawariyin, det var hans discipler. De tvivlede på Allahs magt og Allahs evne til at sende et bord ned fra himlen, hvor de sagde, hal yastati'u rabbuka an yunzila 'alayna ma'idatan min as-sama'. Kan din Rab, din her, sende en bord til os fra himlen? Det vil være et eid og fest for os alle sammen, fra starten til enden. Og selvom de spurgte det her, de tvivlede på, at Allah kunne gøre det her, men alligevel havde Allah subhanahu wa ta'ala ikke sagt noget til dem omkring det her. Men Allah subhanahu wa ta'ala sendte bordet ned til dem, med alt muligt forskellige slags ni'mah. Det er tawhid al-rububiyya. Hvad angår tawhid al-ibada, eller tawhid al-uluhiyya? Hvis man tildeler det til andre ud over Allah, så er der ikke nogen håb, som jeg sagde tidligere før. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalik li man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, han tilgiver ikke det, som der bliver begået, shirk ved siden af ham. At man tildeler andre noget ibada ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala, og han tilgiver alt andet ud over det. Så hvis man begår shirk i Allahs tawhid, al-ibada, uluhiyya, så bliver man aldrig tilgivet. Med mindre man vender tilbage til Allah, og spørger Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt, innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi jannah. Ham som laver shirk med Allah, Allah gør jannah haram for vedkommende. Og ma wa hunna, og hans ende, det vil være ilden. Og ma lidh zalimin min ansar. For dem, som har gjort uret, de vil ikke få nogen hjælper på yawm al-qiyamah. Og det her, det viser, at der er forskel på tilbedelse og at spørge om hjælp. Selvom at spørge hjælp, det tilhører kun Allah. Man må ikke spørge hjælp isti'ana udover Allah subhanahu wa ta'ala. Men at hvis man tilbeder andre ved siden af Allah med tawhid al-uluhiyya, så er det værre, end hvis man tilbeder andre med tawhid al-rububiyya. Men begge to, som jeg sagde, det er forkert. Så inaba, vend tilbage til Allah, det er en tilbedelse. Og ligeledes, som vi har nævnt her, isti'ana, undskyld, det er en tilbedelse, som tilhører kun Allah Jalla Jalaluh. Og man må kun søge hjælp fra Allah subhanahu wa ta'ala, og ingen andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Så det, som vi kan konkludere, at ordet isti'ana, som er nævnt i surah al-Fatiha, det er en tilbedelse, som tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala. Og som Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah har underrettet, eller at det er kun, man må ikke tildele isti'ana til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, som er nævnt i surah al-Fatiha. Har Sheikh rahimahullah også nævnt i hadith, at idha ista'anta fasta'in billah. Hvis du søger om hjælp, så søg hjælp kun fra hvem? Allah. Og her kan vi se, at det er en ordre. Og en ordre, det er hvad? Ja? Det er en ibada. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker, at man skal lave isti'ana og søge hjælp fra Allah subhanahu wa ta'ala. Så det bliver også en form for ibada. Så husk altid, når Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at han beordrer noget, så er det fordi Allah subhanahu wa ta'ala elsker det. Og en ibada er hvad? At udføre det, som Allah subhanahu wa ta'ala elsker. Og
isti'ana, det er at spørge Allah subhanahu wa ta'ala om hjælp. Hver gang der er noget med alif, sin og ta, så betyder det, at man spørger om noget. For eksempel istisqa. Istisqa, det betyder, at man spørger om hvad? Vand, regn. Og ligeledes er der rigtig mange forskellige forskellige eksempler på det. Og isti'ada, det betyder også, at man spørger tilflugt hos Allah. Man spørger Allah subhanahu wa ta'ala. Og ligeledes det her isti'ana, det betyder, at man spørger Allah subhanahu wa ta'ala om hjælp. Og den her form for tilbedelse, man kunne også få en generel bevis for det, det er, at når man spørger Allah subhanahu wa ta'ala om hjælp, så betyder det, at man i virkeligheden laver dua til Allah, at han skal hjælpe mig. Er det ikke sådan? Og dua er også hvad? En ibadah, som kan kun tildeles til Allah. Så derfor så er ordet, det som vi har lige nævnt, isti'ana, det er også en hvad? Ibadah, fordi det er en dua, en form for dua, at man spørger Allah subhanahu wa ta'ala, at han skal hjælpe en. Det næste, som de har nævnt i bogen, det er al-isti'ada. Hvad betyder al-isti'ada? Isti'ada betyder, at man spørger om beskyttelse. Man spørger om beskyttelse. For eksempel, Allah subhanahu wa ta'ala siger i Quran al-Karim, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. Sig, jeg søger beskyttelse fra hvem? Fra folkens Rabb og Herre. Yani jeg søger beskyttelse fra Allah, som er Malik al-Nas, som er ejer eller kong fra alle mennesker. Så isti'ada, det betyder hvad? At man spørger Allah om beskyttelse. Og ligeledes a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, det er også, at man spørger Allah beskyttelse fra hvem? For den forbandede shaitan. Ikke også? At man søger tilflugt hos Allah. Man søger beskyttelse hos Allah. Og man søger tilbagevendelse til Allah. Det er hvad? Isti'ada. Og isti'ada, det er ligesom, at man spørger Allah om noget. Og når man spørger om noget, så er det hvad? Dua. Og dua, det er hvad? Ibadah. Og det er en handling, som sker fra hjertet. Det er ikke noget, man kan se. Ligeledes, så siger vi også isti'ada, det er en ibadah, som kommer fra hvad? Hjertet. Det er ibadah al-qalbiyya. Det er ibadah, tilbedelse fra hjertet. Og det kan også siges, at nogle gange, så kan man godt se det, at man laver dua. Det er en handling, som bliver udført. Det er rigtigt. Men i virkeligheden, så er det fra hjertet, det kommer. Og derfor, når vi siger al-isti'ada, det er ibadah. Hvordan kan vi sige det? At Allah subhanahu wa ta'ala har sagt til Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ. Sig om Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jeg søger beskyttelse hos folks herre, folks Rabb, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Når Allah subhanahu wa ta'ala har beordret Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam til at gøre det, så betyder det hvad? Den ibadah. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han kan godt lide det, fordi det er en ordre fra Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor, den kan kun tildeles Allah. Man kan kun spørge om beskyttelse fra Allah. Derfor, nogle ulama, de har skrevet, at a'udhu billahi thumma bik. Man må ikke sige, at jeg søger beskyttelse fra Allah, og så bagefter fra dig. Beskyttelse bliver kun udelukkende spurgt fra Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor man må ikke sige de her ord. Og nogen siger, at hvis det er en person, som godt kan give en beskyttelse, så er det ens hjertes handling, som er gældende. Så må man gerne spørge dem om beskyttelse. Men i virkeligheden,
Det er to forskellige holdninger blandt os ulama. Jeg vil ikke gå i dybde med, omkring det her uenighed. Men det, som der er mest korrekt, det er, at man søger beskyttelse kun fra Allah subhanahu wa ta'ala og ingen andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er også det, som de her klare og tydelige ting, tydelige ayat, de, hvad hedder det, beviser. Al-awd, det betyder, at man, det er beskyttelse. Og isti'ada, det betyder at spørge om beskyttelse. Som også både de sidste to surer, de er beviser på, at det er en ibadah, som Allah subhanahu wa ta'ala har beordret os til at udføre. Og ligeledes, Allah subhanahu wa ta'ala siger i Qur'an al-Karim, فَإِذَا قَرَأْتِ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Når du skal til at læse Qur'an, recitere Qur'an, så søg beskyttelse hos Allah fra den forbandet af shaitan. Så isti'ada, det er hvad? Tilbedelse, som er bevis i Qur'an al-Karim. Det næste, som Sheikh rahimahullah han har nævnt, det er al-istighatha. Hvad er istighatha for noget? Istighatha, det er også at spørge om hjælp. Istighatha, der er forskel på isti'ana og istighatha. Istighatha er lidt mindre end isti'ana. Det danske sprog er fattig, så derfor bliver man nødt til at oversætte næsten det samme, at spørge hjælp fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og bevis for, at det er en ibadah, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, istaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Da I var, istighatha, at spørge om hjælp, når man er i nød. Og isti'ana, det er at spørge hjælp, når som helst. Men istighatha er normalt forbundet med, når man er i virkelig nød, og man har ingen andre udvej, så er det kun én ting at gøre, istighatha. Og det er til Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, da I lavede istighatha til jeres rab, da I spurgte jeres rab, jeres herre, om hjælp og støtte, og så havde han lyttet til jeres dua, så havde han accepteret jeres dua. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner det her for at prise de her folk, som har lavet al-istighatha. Når Allah subhanahu wa ta'ala priser noget, så betyder det, at det er noget godt. Det er noget, Allah subhanahu wa ta'ala kan lide. Og det, som Allah subhanahu wa ta'ala kan lide, det er hvad? Det er ibadah, det er tilbedelse. Istaghithuna rabbakum. Da I spurgte om råd og hjælp fra jeres rab, og han lytter til jer. Så istighatha, er det tilladt, at man laver istighatha, spørger om hjælp fra andre ud over Allah? Er det? Istighatha er i virkeligheden en handling, som bliver udført, noget man kan se, en der virkelig spørger en, virkelig vil gerne have en til at hjælpe ham. Hvor isti'ana, det er fra hjertet, man laver dua. Hvor istighatha, det er ikke fra hjertet, det er noget man kan se. Det er amal al-zahir, det man kan se. For eksempel en der siger, please, please, hjælp mig, tilgiv mig, og det ene og det andet. Det er noget man kan se. Så istighatha, det er en handling, som er åbenlys, man kan se den. Og derfor er det tilladt, at man laver istighatha til andre end Allah med fire betingelser. Med fire betingelser. Det er, at vedkommende, han er levende, og han er til stede, og han har evne til at hjælpe, og han lytter, og han hører. Hvad? At han er levende, og han er til stede, han har evnen til at hjælpe, og han lytter. Med de her fire betingelser, må man lave istighatha til vedkommende. Men hvis der er en, der er død, så må man ikke lave istighatha til vedkommende. Ellers er det shirk. Ligesom der er nogen, der spørger om hjælp og istighatha fra de folk, der er i graven. Det er hvad? Shirk. Eller hvis det er nogen, der lever, hører
og er har evne til at hjælpe, men de er ikke til stede. For eksempel malaik og jinn, det er heller ikke tilladt. Det er også shirk. Nogen, hvad har det, må Allah tilgive den, nogen har stillet spørgsmål ved det her istighatha, at I siger, at istighatha, det er kun til Allah med de her fire betingelser. Folk vil på yawm al-qiyama komme til Adam alayhi salam, og de vil lave istighatha. Og så vil de gå til Nuh, så vil de gå til Ibrahim, så vil de gå til Musa og Isa, til Rasul sallallahu alayhi wa sallam, og de vil lave istighatha til dem, som er nævnt i hadith. Men vedkommende har glemt, at istighatha er med fire betingelser. De her folk, de er til stede, og de er levende. Det er ikke fordi Adam alayhi salam på yawm al-qiyama ikke lever. Han er levende, han er til stede, og han kan høre, og han har evnen til at spørge Allah. Det er derfor, at når folk de vil lave på istighatha til Adam alayhi salam på yawm al-qiyama, det er med de her fire betingelser. Den allerførste betingelse, det er hvad? Vedkommende er levende. Vedkommende må ikke være død. Så at lave istighatha gennem de døde folk, det er hvad? Shirk. Og den anden, det er, at vedkommende skal være hadir. Han skal være til sted. Han må ikke være væk. For eksempel, hvis der er nogen, der laver istighatha til Jibril, og Jibril hjælp mig, astaghfirullah, så det er hvad? Shirk. Fordi han har evnen, men han er ikke til sted. Og hvis der er nogen, der siger, nej, jeg kan se Jibril, Allahu Akbar, så skal han søge lægehjælp. Og den tredje betingelse, det er, at han er qadir. Han har evnen til at hjælpe. For eksempel, hvis man spørger en, at hjælp mig, en, der har magt, og en, der kan hjælpe en, det er fint nok. Men hvis det er en, der er miskin, ikke kan hjælpe en, han har selv brug for hjælp, så må man ikke lave istighatha ved vedkommende. Ligeledes, at vedkommende, han lytter, han hører. Så man kan heller ikke lave istighatha gennem en person, som sover. Så ordet istighatha, nogle gange, så er det shirk akbar, og nogle gange er det forbudt. Og det er ikke shirk akbar, men det er, hvad hedder det, sabab til, at det kan blive til shirk. Nogle gange er det direkte shirk, nogle gange er det indirekte shirk. Så derfor så nogen kommer til at mixe op i de her ting. Altså derfor er det vigtigt, at man kender til, at de betingelser, som der er omkring de her ting, at hvornår det er shirk akbar, og hvornår det er yani vejen til shirk, og ikke hvad hedder det, shirk i virkeligheden. Eksempler på det, hvis der er en, der søger hjælp fra en død person, istighatha fra en død person, hvad vil det være? Shirk. Shirk akbar. Og hvis der er en, der laver istighatha til en person, som er levende, og lige ved siden af ham, og han er blind, for eksempel, det vil ikke være shirk akbar, men det vil være hvad? Forkert. Fordi han fylder ikke alle kravene. Det er ikke shirk i sig selv, men det er vejen til shirk. Det kan lede til shirk. Så derfor det er også forbudt. Så begge ting, både det som der er direkte shirk, og det som der kan lede til shirk, det er forbudt. Så derfor, det som der leder til noget haram, det er også haram. Det som leder til shirk, det er også shirk. Så derfor må man ikke lave istighatha, hvis de her fire betingelser ikke er opfyldt. Så derfor skal den her person, man laver istighatha til, være levende. Være til stede. Har evne til at hjælpe, og han lytter, han kan høre dig.
Der nächste Punkt vom Sheikh Rahimahullah, han har nævnt dalil al-dhabhi. Han siger, at lave slagtning, dhabh, det er også ibadah, det er også tilbedelse. Og hvad er bevis for, at slagte, det er en ibadah, det er en tilbedelse? At Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ. Sig sandelig min salat, min nusuk, nusuk det er hvad? Slagtning. Og mit liv og min død, det tilhører alle verdenernes herre. Der er ingen, der er ved lige ham. Og al-dhabh, at slagte, det er to slags. Det er noget, som vi kalder på arabisk al-nahr eller dhabh. Nahr, det er hvad? Det er, at man stikker et dyr ved midt på halsen, så den falder om, og blod, den glider ud eller siver ud af kroppen. Det gør man ved typisk kameler. Hmm? Har I set, hvordan man slagter en kamel? Og så måske skal I gå hjem og se på YouTube, hvordan man slagter en kamel. Du kan ikke lægge en kamel ned, og så begynde slagten, eller slagter den dig. Så derfor er det vigtigt, at når man slagter en kamel, så normalt, så binder de to af hans fødder, og så er der en, der siger, bismillah, Allahu akbar, og lige midt på hans hals. Nogle fuqaha, de mener også, at det er også tilladt, at man laver nahar på, udover kameler, køer. Hvis der er nogen, der gør det, så er den også halal at spise for en. Og den anden form for dhabh, det er, at man slagter normalt. Det er for eksempel, man slagter en køer, eller hvad hedder det, får, eller kylling, eller hvad nu det skulle være. Der er nogen, der sagde, at man slagter også fisk. Fisk behøver ikke slagtning. Der var en gang i markedet, hvor vi så en pakke, hvor der står på fisk, halal slagtet. Inden det lavede han. Der er nogen, der har brug for at gå tilbage og lære noget ilm. Så hvad hedder det, slagtning, det er også en ibadah, at man gløder blod. Og man kan kun gløde blod ud af et dyr med Allahs navn, med tilbedelse til Allah, fordi ham har skabt det her dyr. Og dhabh er slagtning. Det er en tilbedelse, der har to sider. En tilbedelse, både der bliver udført fysisk, og en tilbedelse, der hører i hjertet. Hvordan kan det være, at det her to slags, to ting, det er fordi, at når man slagter, så kan man se vedkommende, at man er i gang med at tilbede Allah ved at slagte dyr. Og hvordan kan det være, at det er en handling fra hjertet? For hjertet, det er, at den her tilbedelse, når man udfører den her tilbedelse, så er man ydmyg over for Allah. Man underkaster sig Allah og hans navn. Det er derfor, at det her en ibadah, fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt, قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Sig sandelig, alle de her ting, som er nævnt i den her ayah, as-salah, slagtning, liv og død, det tilhører Allah subhanahu wa ta'ala. Og Allah subhanahu wa ta'ala har beordret, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. Og bed til din herre, og lav nahr. Yani slagte. Så Allah subhanahu wa ta'ala har beordret, at du skal slagte og lave salat, og begge ibadah er nævnt ved siden af hinanden. Det er også et bevis for, at det er hvad? En tilbedelse. Men hvordan ved vi, at det er en tilbedelse? Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, lillahi rabbil alamin. De her fire form for ibadah, de her fire ting, det er lillah. Det tilhører kun Allah. Det, som der tilhører kun Allah, det kan kun være hvad? En tilbedelse. Og det tilhører kun alle verdenernes herre. Og selvfølgelig de andre to ting, som der er om liv og død, det betyder, at det er kun Allah subhanahu wa ta'ala, der har evnen til at tage liv og død.
Og det er at slagte, det er også en tegn på islam, på en persons islam. Og vi lader ligge umert, og det er det, jeg er blevet beordret til. Hvor er awwalul muslimin? Jeg er en af de første, der er muslim, der har underkastet Allah subhanahu wa ta'ala. Som jeg sagde, at ligesom slagtning, det er en handling, som er fysisk, er det også en handling fra hjertet. Fordi man, når man lægger et dyr til at slagte den, så med dyret underkaster man Allah subhanahu wa ta'ala. Man er ydmyg over for Allah. Og man slagter det her dyr ved at ophøje Allah subhanahu wa ta'ala. Man siger bismillah, Allahu akbar. Man ophøjer Allah ved, når man udfører den her tilbedelse. Og man har håb i Allah subhanahu wa ta'ala, at for det, som man får ud af det her dyr. Og man spørger også Allah subhanahu wa ta'ala om velsignelse og baraka med at slagte det her dyr ved Allahs navn. Der er nogen, der kan godt sige, at okay, fint nok, tilbedelse, den her tilbedelse, den tilhører kun Allah. Man må ikke slagte til andre ud over Allah. Hvad hvis en slagter til en gæst? Så han slagter til andre ud over Allah. Er det ikke sådan? Nej. Fordi det kan godt være, at hans hensigt det er, at gæsten, han slagter for gæsten, men selve slagtningen, der foregår, det foregår for Allahs skyld. Det foregår med Allahs navn. Bismillah, Allahu Akbar. Så her samles der de her forskellige ibadat sammen. Både ibadat fra hjertet og ibadat fra sin fysiske ibadat. Og man skal ikke tro, at slagte, det er bare en handling. Det er en stor handling. Og en stor belønning ud fra den her handling. Og derfor er den her ibadah kun tildelt for Allah subhanahu wa ta'ala. Man må ikke tilbede andre ved at slagte ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, hvis der er nogen, der slagter for andre end Allah, så er det hvad? Shirk. For eksempel, hvis der er nogen, der siger, at jeg slagter den her dyr for badawi. Hvad vil I sige? At det er shirk. Hvad er den her ayah fra surah al-Ma'idah? Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Qur'an al-Karim, at وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ. Og det, som der bliver slagtet for andre end Allah, det er hvad? Det er haram. Man må ikke spise det. Ligeledes at udføre det for andre end Allah, ud over det her, den her slagtning, det her dyr, det er haram at spise, handling, det er shirk. Og der er også bevis for sunnah, hvor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han siger, la'an Allah man dhabaha li ghayri Allah. Må Allah subhanahu wa ta'ala forbande den person, som slagter til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Så derfor slagten tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala. Man må ikke slagte for andre end ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Og når Allah subhanahu wa ta'ala har beordret os til at slagte, så betyder det, at det er en handling, som Allah subhanahu wa ta'ala, han kan lide, hvad han er tilfreds med, så er det en ibadah. Den næste og sidste ibadah, som er nævnt her i bogen af Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, han nævner dalilun nadar. Det er bevis for an-nadar. An-nadar, det er en ibadah. Nadar, det er, som man kan kalde det, en ed. At man laver en nadar. Man siger, Allah, at jeg vil udføre det her for Allahs skyld. Det er hvad? Ibadah. Det kalder vi for nadr. For eksempel en, der siger, jeg vil lave 50 rak'at, det kan man ikke bede. 50 rak'at, det kan man godt bede. I aften vil jeg lave 50 rak'at for Allah. Det er hvad? Nadr. Eller han siger, at jeg vil brødføde 100 fattige i Syrien. For eksempel. Det er en ibadah. Det kalder vi for hvad? Nadr. Det er en ibadah. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Qur'an al-Karim, bevis for denne ibadah, det er at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, yufuna bin nadri, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. At tegn på de troende, det er hvad? En af de tegnene, at de opfylder deres ed. Det som de har lovet Allah, de opfylder den. De opfylder deres nadr. Nadr, det er to slags.
النذر سمي كلف ونذر مطلق أو مقيد. نذر مطلق det er generelt og mukayyid, det er at den er pacificeret. Der er nogen, der kommer til at misforstå det her. De siger, at nadr, hvordan kan nadr være en ibadah, hvor det er at det er makruh at lave nadr. De siger, at Rasul sallallahu alaihi wasallam, han siger, det er ikke velset. Det er ikke velset at lave nadr. Innahu la yati bi khair. Rasul sallallahu alaihi wasallam har sagt, hvis en der laver nadr, laver ed, den kommer ikke med noget godt. Den kommer ikke med noget khair. Innama yustakhraju min bihi min al-bakhil. Det er en grådig mand, at tingene bliver taget fra ham. Så hvordan kan nadr være ibadah? Så derfor så er det vigtigt at fortælle, at nadr er to slags. En nadr, der er mutlaq, og en nadr, der er muqayyad. Mutlaq, det er generelt nadr. At man siger, man laver en ed til Allah, at jeg vil udføre den her handling for Allahs skyld, uden noget til gengæld. At jeg vil bede 50 rak'ah, uden noget gengæld. Det kalder vi for hvad? Nadr? Mutlaq. Nadr muqayyad, det er, at man siger til Allah, og Allah, hvis jeg består min eksamen, vil jeg bede 50 rak'ah. Det er betinget. Ikke også? Mutlaq, det er ubetinget. Og muqayyad, det er betinget. At hvis, der er en, der siger, at hvis jeg bliver gift med den her søster, vil jeg slagte 100 får. Der kom smil på læberne, kan man sige. Så det er hvad? Det er nadr hvad? Muqayyad. Så den her form for nadr, som er muqayyad, som er betinget, det er hvad? Det er makruh. Det er den nadr, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, at den kommer ikke med noget godt, men det er noget, der bliver taget ud fra en grådig person. Men den nadr, som ikke er muqayyad, som ikke er betinget, men man siger bare, at jeg vil gøre det her for Allahs skyld. Man har lavet en ed. Den her form for nadr, det er tilladt, og det er velset, og det er en ibadah. Men begge, at udføre begge former for nadr, det er wajib. Når man har lavet ed, om det er betinget eller ubetinget, det er wajib. Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, man nadara en yudi' Allah fal yudi'. Ham, som har lavet nadr, at være lydig over for Allah, udføre en god gerning, så skal han gøre det. Og man nadara en ya'si Allah, fala ya'si. Og ham, som laver nadr, at han skal være ulydig over for Allah, han skal ikke gøre det. Hvis en, der har lavet nadr, som ikke er tilladt, skal han ikke gøre det. Men hvis det er en nadr, han har lavet, som er tilladt, om det er betinget eller ubetinget, så skal han udføre det. Så vi kan konkludere, at nadr, det kan være en god nadr, det er, hvis den er ubetinget, det er mustahab, det er velset, og den anden form for nadr, det er makruh, det er ikke velset, det er den, som er betinget med en handling. At hvis der sker det her, hvis jeg bliver rask, så vil jeg gøre det her. Hvis jeg består, så vil jeg gøre det her. Det her, det er ikke godt. Det er makruh. Og hvordan ved vi, at nadr, at den ubetingede nadr, det er ibadah og tilbedelse? Det ved vi, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, yufuna bin nadr. Allah subhanahu wa ta'ala, han har prist de folk, der opfylder deres ed. Deres nadr. Så når de opfylder det, det er pris. Når Allah subhanahu wa ta'ala, han priser noget, så betyder det hvad? Det er noget, Allah kan lide. Når Allah han kan lide noget, så er det hvad? Ibadah, tilbedelse. Og det er noget, som Allah subhanahu wa ta'ala kan lide, det er også ibadah. Og yufuna bin nadri, Allah subhanahu wa ta'ala, han priser de her folk, som er udfører af nadr. Så nadr, der er to ting. Den allerførste, det er selve nadr, og den anden, det er at udføre nadr. Så selve nadr kan være tilladt, at kan være godt, og kan også være makruh. Og at udføre den nadr, det er obligatorisk, om det er den ene eller den anden form for nadr. Det er derfor, når nadr er en ibadah, så er det ikke tilladt, at man laver ed eller tildeler den her nadr til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. For eksempel, hvis der er nogen, der laver nadr til den her krav, eller den anden krav,
Så är det ikke tillåt. Det är vad det kallar vi för shirk. Där man der laver nadr till att hvis det här sker så vill jag slakta till ham der person eller ham der ligger i graven eller till al-Bayt eller Khatija eller Fatima eller vad nu det kan vara. Hvis man har lavet nadr til andre udover Allah, så skal man ikke udføre det. Fordi Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, ham som udfører en nadr til andre, til at være ulydig over for Allah, han skal ikke udføre den. Det her, det er nogle ibadat, som Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, han har nævnt. Så den allerførste i den her bog, Usul al-Thalatha, der er nævnt tre ting. De tre spørgsmål, der bliver stillet til en i graven, en qabr. De tre spørgsmål, det er hvad? Man rabbuk? Madinuk? Og man nabiyuk? Hvem er din rab? Hvad er din din? Og hvem er din profet? Den allerførste spørgsmål og forklaring på det, at man rabbuk, hvem er din rab, det er det, som vi er færdige med. Det er hvorfor Sheikh al-Islam, rahimahullah, han nævner, at hvis der bliver sagt til dig, hvem er din rab, så sig, at min rab, det er Allah, som har lavet tarbiyah på mig, og som har skabt mig og alle verdener. Og det er ham, som jeg tilbyder, eller det er ham, som har ret til at blive tilbedt. Der er ingen andre, der har ret til at blive tilbedt uden til ham. Og bevis for det, at alhamdulillah, rabbil alamin, det er det, som der var bevis, at jeg priser, al pris tilhører Allah, som er alle verdenernes herre. Og alle andre udover Allah, det er makhluk. Alle andre udover Allah, det er alam. Det er en del af den her verden. Og jeg er en del af den her verden. Men hvordan har jeg genkendet min Rab, min herre? Hvordan ved jeg, at han er min Rab? Han er min herre. Sig, jeg har genkendt min Rab, min herre, gennem de forskellige makhlukat, de forskellige ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt. For eksempel, Allah subhanahu wa ta'ala har skabt natten og dagen, månen og solen, og de andre forskellige skabelser, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt. Det beviser, at der er en skaber, der er en herre, der er en Rab. Fordi der er ingen, der kan skabe på den her perfekt måde, ud over en skaber. I dag, alle som kan samle sammen med verdens bedste forskere, men de kan ikke skabe nat. De kan heller ikke skabe dagen. Hvis vores nat den begynder allerede klokken 5 her i Danmark i dag, så er der ikke nogen forskere, der kan udskyde den og få natten til at komme først klokken 7. Kan de det? Nej. Det her det beviser, at det er ikke en skabelse af nogle mennesker, men det er skabelse af Allah subhanahu wa ta'ala, en skaber. Og alt det, som er inde i mennesket selv, det er også bevis på, at der er en skaber. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, sandt jeres rab, det er ham, som har skabt jorden og himlen på 6 dage. Og så ophøjede han over sin arsh. Over alle de forskellige ting, solen, månen og stjerner, alle de ting, det tyder på Allah subhanahu wa ta'ala. Og når vi ved, at Rab det er Allah, skaberen det er Allah, opretholder det er Allah, og forsyner det er Allah, så er han også ham, som er ma'bud. Yani, så er det også ham, når han har skabt alt det her, så er det også ham alene, der har ret til at blive tilbedt. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, ja, ayyuhan nas, u'budu rabbakum. Og folken, tilbed jeres Rab, jeres herre, som har alladhi khalaqakum, som har skabt jer, og dem, som var før jer, måske ville I være gudfrugtige. Og det er derfor, Ibn Kathir, rahimahullah, han har nævnt, al-khaliq li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiq lil-ibada. Dem har ham, som har skabt alle de her ting, det er også ham alene, der har ret til at blive tilbedt. Og der er forskellige former for tilbedelser. Vi nævnte, hvad er en tilbedelse? Tilbedelse, det er hvad? Noget Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker, og han er tilfreds med. Alle de handlinger, som Allah han er tilfreds med, og han elsker, om det er nogle tilbedelser, man gør fysisk, eller en tilbedelse, som ikke kan ses, er fra hjertet. Alle de her handlinger,
Det er ibada. Det kalder vi for hvad? Ibada, som bliver oversat på dansk med tilbedelse. Der er rigtig mange forskellige for ibadat, som er nævnt i den her bog. Det er allerførste, som Sheikh Rahimahullah har nævnt, det er al-khawf, det er frygt og håb og tawakkul. Tawakkul, det er hvad? Sæt sin lid til Allah. Inaba, det er at vende tilbage til Allah. Isti'ana, at spørge hjælp fra Allah. Al-isti'ada, at spørge beskyttelse hos Allah. Og isti'atha, det er hvad? Spørge hjælp også fra Allah. Og ligeledes slagte. Det er også en tilbedelse. Og nadr, det er hvad? Det er tilbedelse. Hvad er nadr? Det er en ed. Man lover Allah, at man vil udføre det. Alle de her ibadat, som Sheikh Rahimahullah han har nævnt, det er kun nogle af ibadat. Det er ikke alle ibadat, han har nævnt. Men han har nævnt de mest tydelige ibadat, som der bliver begået shirk med. Så det er dem, som han har nævnt i den her bog. Men der er andre ibadat udover de her, som også er en del af ibadat. Alle de tilbedelser, som kommer under den definition, som vi har defineret af Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, det kalder vi for ibadat og tilbedelse. Og det tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala. Når han har skabt alle de her ting, så er han også alene berettiget til at blive tilbedt. Det her, det var den første, asl og den første spørgsmål. Inshallah, næste gang, der vil vi gå videre til den anden spørgsmål, bi'idnillah tabaraka wa ta'ala. Det er at kende sin islam, sin din, bi'idnillah. Må Allah subhanahu wa ta'ala accepteret for os. Og må Allah subhanahu wa ta'ala gøre det gavnligt for mig og jer, og for alle muslimer, der følger med eller hører det her. Må Allah subhanahu wa ta'ala belønne jer for jeres tålmodighed. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. للتطوع غير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا لنا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس